Årets danske spil. Ja, det er, mand. Max and the Curse of Brotherhood, udviklet af Press Play, udgivet af Microsoft Studios. The Silent Age Episode 2, udviklet og udgivet af House on Fire. Wings of Vi, udgivet og udviklet af Greensoft. Skater Dash, udviklet og udgivet af Second Studio. Kenneth åbner. Vi ved jo ikke, hvem det er. What the fuck is this? Og årets vinder er... Wings of Five. Er den her tændt? Nej. Ja, det var utroligt at stå her, fordi det havde jeg ikke forestillet mig i min vildeste fantasi egentlig, fordi det er mit sådan første rigtige spil, jeg prøver at sælge. Ja, jeg har den nu. Og det er den mest prestigefyldte pris, man kan få i Danmark, vil jeg sige, så det er jo rimelig fedt for mig. Jeg vil gerne sige tak til mine forældre for at støtte mig igennem hele min sådan kreative flip, jeg har haft igennem hele mit liv. Og ja, alle medarbejderne hos Grønsoft, som er mig selv. Og ja, tusind mange tak for alle dem, der har stemt. Så. Godt arbejde. Tillykke, mand.